Hej alle sammen, velkommen tilbage igen. Jeg har ikke lavet videoer i lang tid, men den er sådan grund til, jeg har ikke rigtig haft tid. Jeg er startet på ny skole, og jeg er i lærer som tømrer og klub og forskellige ting, ikke? Så jeg har ikke rigtig haft tid til det, men jeg har fået tid her nu for tiden, så jeg vil prøve at i hvert fald lave imellem 1 og 3 videoer om ugen. Så håber I vil være tilfreds med det, fordi at jeg tror ikke rigtig, jeg kan gøre det bedre, men i hvert fald imellem 1 og 3 videoer om ugen. Så det er så den første i den her uge. Ja, det er Payday 2. Bankrøverspil, juveltyv, museumstyv, jeg ved ikke lige hvad du vil kalde det. Det er forskelligt, ikke? Og nu vil jeg tage et game, vise spillet. Hvad der er nogen der bliver interesseret i det jo. Kan I komme ind og game lidt med mig. Det er så fedt det her spil. Vi se, har vi ikke en juvelforretning, som vi lige kan vise jer? No. Yes. Hvor har vi en juvel? Vi går bare ind og laver en kontrakt på en. Jewelry Store. Det er hvad det koster. Skal vi se. Så, for contract. Yes. Sådan. Let us see. Yes, ready. Og det her, det er ikke over nettet, det er bare offline, hvor jeg selv lige har købt en, eller lavet en kontrakt med en eller anden pusher, dealer, et eller andet, eller hvad han er. Vi skal bare skynde os, fordi bilen den holder og venter på os. Så tager vi masse på. Bum. Get the fuck down on your knees. Get your fuck down. Skal bare alt her. Fuck det der, mand. Vi tager alt her først. Alt det der skal være i sække. Get the fuck down on your knees! Du føler sig lidt overhævet over andre, ikke? Bare rende rundt og sige til dem, ja, gå ned på dine knæ, eller jeg plukker dig. Sindssygt, hvor der er mange juveler her, man. Jeg har kraftet med allerede 6 sække eller sådan noget. Helt vildt. Og jeg håber, I kan se, hvor fedt spillet er, for det er virkelig... Det er nice. Der mangler ikke flere her, kan jeg se. Pengeskabet her.
Der er kraftedeme ikke nogen af jer, der får lov til at tage mine penge. Fuck, det løber bare ud med det her. Går der bare mange. Fat alle de der fucking juveler der. Der er ikke nogen af dem, der skal have fat i dem. Nej, nu dør jeg. Kan jeg mærke. Nej, jeg tror jeg dør om lidt. Shit. Nå, røg ned. Jeg er nødt til at hjælpe dem lidt der. Thank you, mate. Ah, yes. Hold for satans. Der er ikke nogen, der fucking holder igen, inden alle de der, de tager mine bags. Yes, sir. Hold kæft, hvor er der egentlig mange bags her. Restart the drill. Så kan vi få den bankbox der, så har vi vist nok en cash til at kunne gå. Eller, ja, tage afsted, ikke? 115 sekunder, der tror jeg engang lidt tid til. Åh, skide nok med det. For fucking sake, hjælp din basser. I må undskylde mit sprog, men det er lidt. Der kommer så mange. Man bliver helt stresset. Fordi det bare kommer og plukker en sådan. Skal jeg have noget liv her, kan jeg mærke. Godt smut. Det er min bag, det her. Skal nå ud, mand. Bare de der, de holder den. Så er det færdigt. Fuck.
skal også have det her. Ikke så det der monies. Så. Ja, du tror vel ikke, at de er i gang med at tage mine penge, vel? Fuck! Så kom dog og hjælp, mand! Det var da utroligt. Nu tager de min monies. De er så færdige, kan jeg godt fortælle dig. De er så døde. De er så døde. Kan bare vende sig. Skide være med det. Det var kun 2. Den kan jeg sagtens få fat i igen. Det er bare utroligt, at de bots der, ikke? De hjælper ikke. Kun med at skyde politiet, de hjælper ikke med at flytte bagsene. Så skal jeg rende rundt og sådan flytte 13-14 bags over til byen hele tiden. Eller hvor mange der er. Lige de ekstra bags her. Det er vi nok lige noget til. For at få nogle ekstra penge. Fuck. Så. That was that. To proceed to next day. Skal vi over og aflevere penge eller hvad? Juveler. Monies. Jeg tror der er for mange penge. Nej, det er den her. Ej, den kender jeg godt. Nu skal vi bare holde os i live i lang tid. Og det er mig alene, så det bliver nok lidt svært. Nej. Så skulle vi også køre galt.
skal nok klare den. Vi skal nok ikke klare det. Kan jeg ikke komme herind nu? Det er løgn. Fuck, gør vi så med alle pengene. Kan ikke bare lade dem stå her. Yes. 3 minutter, mand. Det går ikke. Jeg skal holde den i 3 minutter. Den er ikke åben, den er der eller sådan noget. Jeg håber, vi kan klare den. Det burde ikke være så lidt svært, altså. Vi skal bare lige have gjort det her, jo, ikke? Vi har lagt alle de backs herover og sådan noget. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at mit grafikkort havde kunne trække Battlefield 3 i fuld opløsning og helt lort og fuld knald, mens jeg kunne filme. Det prøvede jeg lige her i går, men jeg har filmet, men jeg har bare ikke lagt den op. Jeg havde heller ikke regnet med, at den kunne det her spil jo, da det er pænt nyt. Det er ikke mere end en måned gammelt. Så det havde jeg sgu ikke regnet med, at den kunne, men det kunne den. Det kunne den. Og det er i hvert fald ikke spilderpenge, de penge, man har brugt på grafikkortet og bundkort og alt det andet. Det er jo godt nok. Yes. Yes, men... Løgn, ikke? Fucking lort. Og som sagt, de må undskylde mit sprog, men der er ikke så meget at komme efter der. Skal vi afsted, mand? Skal vi afsted? Og det skal gå hurtigt.
Jeg fucking nå det her. It was a very good day. Yes, sir. Hvad gav den? Let us see. Den gav ikke særlig meget. Det var også et offline. Og alene, så meget gav den heller ikke igen. Nu skal vi lige se, hvad jeg får her, så var det det for i dag. Ja, jeg håber, I nåede videoen. I må meget gerne skrive en kommentar, hvis der er noget, jeg gør bedre. Skriv en kommentar, hvis der er nogle andre spil, I gerne vil have, jeg filmer, køber. Ja. Det må I meget gerne gøre. Det var det for i dag. Men jeg håber, I vil se mine andre videoer, der kommer ud. Så vi ses derude. Hej.